leegje, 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 bolt, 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 bolt. Via, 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 pu, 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 pu. Club, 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 win, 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 win. Efra, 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 efra. Godt, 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 godt. Wadden, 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 wadden. Leegje, leegje. Bolt, bolt. Via, via, pu, pu, club, club, win, win. Efra, efra, godt, godt, her, her, vaden, vaden. Ja, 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 ja. Indføre, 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 indføre. Lade, lade, lade,
lade pæn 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 spille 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 videnskab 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 se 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 takke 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 til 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 ja ja i i indfører indfører lade lade pæn pæn spille spille videnskab videnskab se se takke takke til til op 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 warm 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 vis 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 velkommen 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 bror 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 kontroller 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 klasse klasse
Klasse. Klasse. Komme. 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 Undskyldning. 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 Op. Op. Varm. Varm. Vis. Vis. Velkommen. Velkommen. Bror. Bror. Kontroller. Kontroller. Klasse. Klasse. Komme. Komme. Undskyldning. Undskyldning. Hår. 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 Lyt. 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 Midten. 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 Morgen. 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 Mor. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Alle. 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 Mig selv. Mig selv. Mig selv. Mig selv. Åh. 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 Navn. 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 Hår. Hår. Lyt. Lyt. Midten.
Midten. Morgen. Morgen. Mor. Mor. Gå glip af. Gå glip af. Alle. Alle. Mig selv. Mig selv. Og. Og. Navn. Navn. Ny. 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 Forestil. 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 Maskine. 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 Et hul. Et hul. Et hul. Et hul. Kjole. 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 Kunstner. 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 Foran. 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 Hemmelighed. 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 Trække fra. Trække fra. Trække fra. Trække fra. Ekspedient. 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 Ny. Ny. Forestil. Forestil. Maskine. Maskine. Et hul. Et hul. Kjole. Kjole. Kunstner. Kunstner. Foran. Foran. Hemmelighed. Hemmelighed. Trække fra. Trække fra. Ekspedient. Ekspedient.
stor, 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 sted, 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 sted. Forlad. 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 Væk. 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 Ing. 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 Opfinde. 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 Populær, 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 enkel, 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 enkel. Hjelm, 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 slap af, slap af, slap af, slap af. Stor, stor, sted, sted, forlad, forlad, væk, væk. Ing. Ing. Opfinde. Opfinde. Populær. Populær. Enkel. Enkel. Hjelm. Hjelm. Slap af. Slap af. Reservedele. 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 Over, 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 over. Mening, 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 mening. Enig, enig, enig,
Enig. Voldsom. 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 Kæmpe. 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 Placere. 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 Glide. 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 Ild. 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 Stolt. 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 Reservedele. Reservedele. Over. Over. Mening. Mening. Enig. Enig. Voldsom. Voldsom. Kæmpe. Kæmpe. Placere. Placere. Glide. Glide. Ild. Ild. Stolt. Stolt. Hest. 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 Bibliotek. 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 Forskel. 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 Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. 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 Fantastiske. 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 Række. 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 Bygning. Bygning.
Bygning. Bygning. Viske. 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 Stadig. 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 Hest. Hest. Bibliotek. Bibliotek. Forskel. Forskel. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. Frivillig. Fantastiske. Fantastiske. Række. Række. Bygning. Bygning. Viske. Viske. Stadig. Stadig. Aktivitet. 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 Information. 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 Diagram. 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 Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Spænd. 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 Sej. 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 Måltid. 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 Spil. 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 Frisk. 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 Omsorg. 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 Aktivitet. Aktivitet. Information. Information. Diagram.
Diagram. Sund og rask. Sund og rask. Spænd. Spænd. Sej. Sej. Måltid. Måltid. Spil. Spil. Frisk. Frisk. Omsorg. Omsorg. Miljø. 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 Fremragende. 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 Forurene. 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 Vinde. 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 Sundhed. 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 Vigtigste. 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 Ingeniør. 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 Skuespiller. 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 Videnskabsmand. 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 Engel. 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 Miljø. Miljø. Fremragende. Fremragende. Forurene. Forurene. Vinde. Vinde. Sundhed. Sundhed. Vigtigste. Vigtigste. Ingeniør. Ingeniør. Skuespiller. Skuespiller. Videnskabsmand. Videnskabsmand. Engel. Engel.
Eksempel. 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 Soldat. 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 Fremtid. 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 Natur. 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 Plante. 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 Respekt. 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 Vild. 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 Websted. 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 Rose. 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 Billet. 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 Eksempel. Eksempel. Soldat. Soldat. Fremtid. Fremtid. Natur. Natur. Plante. Plante. Respekt. Respekt. Vild. Vild. Websted. Websted. Rose. Rose. Billet. Billet. Størrelse. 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 Butiksindehaver. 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 Plast. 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 Genbrug. Genbrug. Genbrug.
genbrug, sommetider, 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 som regel, som regel, som regel, som regel, forbi, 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 forretningsmand, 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 direktør, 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 programmør, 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 størrelse, størrelse, butiksindehaver, butiksindehaver, plast, plast, genbrug, genbrug, sommetider, sommetider, som regel, som regel, forbi, forbi, forretningsmand, forretningsmand, direktør, direktør, programmør, programmør, jurist, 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 præsident, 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 indkøbscenter, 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 klik, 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 skal, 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 grine, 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 HR, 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 sæbe, sæbe,
Sæbe. Sæbe. Kage. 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 Kaste. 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 Jurist. Jurist. Præsident. Præsident. Indkøbscenter. Indkøbscenter. Klik. Klik. Skal. Skal. Grine. Grine. HR. HR. Sæbe. Sæbe. Kage. Kage. Kaste. Kaste. Skrig. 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 Støj. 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 Gud. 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 Flittig. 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 Vær. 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 Dyr. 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 Overskyet. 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 Tage. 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 Blæsende. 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 Banan. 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 Skrig. Skrig. Støj. Støj. Gud.
Gud. Flittig. Flittig. Vær. Vær. Dyr. Dyr. Overskyet. Overskyet. Tage. Tage. Blæsende. Blæsende. Banan. Banan. Modig. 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 Dygtig. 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 Heldig. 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 Tør. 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 Tone. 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 Snedækket. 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 Solrig. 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 Rejse. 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 Hurtig. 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 Snemand. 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 Modig. Modig. Dygtig. Dygtig. Heldig. Heldig. Tør. Tør. Tone. Tone. Snedækket. Snedækket. Solrig. Solrig. Rejse. Rejse. Hurtig. Hurtig. Snemand. Snemand.
Temperatur. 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 Blive. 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 Tro på. Tro på. Tro på. Tro på. Kalender. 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 Cyklus. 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 Ærlig. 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 Suppe. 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 Tjener. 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 Klassisk. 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 Solskin. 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 Temperatur. Temperatur. Blive. Blive. Tro på. Tro på. Kalender. Kalender. Cyklus. Cyklus. Ærlig. Ærlig. Suppe. Suppe. Tjener. Tjener. Klassisk. Klassisk. Solskin. Solskin. Held. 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 Løber. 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 Regnfuld. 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 Fabel. Fabel. Fabel.
Fabel. Dejlig. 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 Født. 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 13. 13. 13. 13. Trække på. Trække på. Trække på. Trække på. Sne. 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 Besked. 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 Held. Held. Løber. Løber. Regnfuld. Regnfuld. Fabel. Fabel. Dejlig. Dejlig. Født. Født. 13. 13. Trække på. Trække på. Sne. Sne. Besked. Besked. Måne. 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 Farligt. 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 Ferie. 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 Ris. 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 Inviter. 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 Grund. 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 Som. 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 Vælge. Vælge.
Vælge. Vælge. Holde. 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 Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Måne. Måne. Farligt. Farligt. Ferie. Ferie. Ris. Ris. Inviter. Inviter. Grund. Grund. Som. Som. Vælge. Vælge. Holde. Holde. Skynde sig. Skynde sig. Hen. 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 Indsamle. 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 Æg. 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 Foder. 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 Insekt. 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 Kapital. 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 Distrikt. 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 Brænde. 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 Mailing. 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 Bi. Bi. Hen. Hen. Indsamle.
Indsamle. Æg. Æg. Foder. Foder. Insekt. Insekt. Kapital. Kapital. Distrikt. Distrikt. Brænde. Brænde. Maling. Maling. Mål. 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 Kirke. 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 Husk. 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 Hilse. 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 Lyset. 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 Mørk. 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 Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Glemme. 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 Dronning. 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 Leder. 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 Mål. Mål. Kirke. Kirke. Husk. Husk. Hilse. Hilse. Lyset. Lyset. Mørk. Mørk. Stå på ski. Stå på ski. Glemme. Glemme. Dronning. Dronning. Leder. Leder.
Rektangel. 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 Grav. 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 Kalkun. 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 En anden. En anden. En anden. En anden. Majs. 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 Honning. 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 Blok. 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 Lægge. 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 Bygge. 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 Brun. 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 Rektangel. Rektangel. Grav. Grav. Kalkun. Kalkun. En anden. En anden. Majs. Majs. Honning. Honning. Blok. Blok. Lægge. Lægge. Bygge. Bygge. Brun. Brun. Klar. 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 Net. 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 Berømt. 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 Venstre. Venstre. Venstre.
Venstre. Lige. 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 Kontor. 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 Stolpe. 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 I løbet af. I løbet af. I løbet af. I løbet af. Væk. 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 Langt. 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 Klar. Klar. Net. Net. Berømt. Berømt. Venstre. Venstre. Lige. Lige. Kontor. Kontor. Stolpe. Stolpe. I løbet af. I løbet af. Væk. Væk. Langt. Langt. I nærheden. I nærheden. I nærheden. I nærheden. Rund. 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 Antyder. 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 Mens. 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 Sinde. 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 Imponere. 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 Postkort. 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 Jernbane. Jernbane.
Jernbane. Jernbane. At vise. At vise. At vise. At vise. Følge. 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 I nærheden. I nærheden. Rund. Rund. Antyder. Antyder. Mens. Mens. Sinde. Sinde. Imponere. Imponere. Postkort. Postkort. Jernbane. Jernbane. At vise. At vise. Følge. Følge. Allerede. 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 Passer. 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 Eksamen. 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 Hårdt. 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 Færdig. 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 Tidlig. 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 Rut. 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 Fordi. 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 Asien. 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 Opdag. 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 Allerede. Allerede. Passer. Passer. Eksamen.
Eksamen. Hårdt. Hårdt. Færdig. Færdig. Tidlig. Tidlig. Rut. Rut. Fordi. Fordi. Asien. Asien. Opdag. Opdag. Hjerte. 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 Ø. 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 Indiske. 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 Historisk. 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 Post. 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 Venlig. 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 Låne. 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 Nå. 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 Elektronisk. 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 Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Hjerte. Hjerte. Ø. Ø. Indiske. Indiske. Historisk. Historisk. Post. Post. Venlig. Venlig. Låne. Låne. Nå. Nå. Elektronisk. Elektronisk. Opret forbindelse. Opret forbindelse.
igennem, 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 igennem. Forretning, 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 forretning. Lagermad, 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 lagermad. Drikke, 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 drikke. Betale, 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 betale. Lave om, lave om, lave om, lave om. Hun, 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 hun. Svigte, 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 svigte. Brug for, brug for, brug for, brug for. Bestille, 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 bestille. Igennem, igennem. Forretning, forretning. Lagermad, lagermad. Drikke, drikke. Betale, betale. Lave om, lave om. Hun, hun. Svigte, svigte. Brug for, brug for. Bestille, bestille. Butik, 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 butik. Plads, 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 plads. Stærk, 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 stærk. Gul, gul, gul,
Gul. Langsom. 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 Fly. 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 Udenlandsk. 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 Lilje. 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 Marked. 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 Rik. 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 Butik. Butik. Plads. Plads. Stærk. Stærk. Gul. Gul. Langsom. Langsom. Fly. Fly. Udenlandsk. Udenlandsk. Lilje. Lilje. Marked. Marked. Rik. Rik. Sælge. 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 Mestre. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. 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 Yay. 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 Fangst. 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 Øer. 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 Punkt. Punkt.
Punkt. Punkt. Undersøgelse. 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 Overlevelse. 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 Sælge. Sælge. Mestre. Mestre. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. Ejer. Jage. Jage. Fangst. Fangst. Øer. Øer. Punkt. Punkt. Undersøgelse. Undersøgelse. Overlevelse. Overlevelse. Hale. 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 Sammen. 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 Tabe. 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 Sikker. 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 Dyrt. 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 Halt. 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 Kommunikere. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Spørgsmål. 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 Svag. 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 Hale. Hale. Sammen. Sammen. Tabe.
Tabe. Sikker. Sikker. Dyrt. Dyrt. Halt. Halt. Kommunikere. Kommunikere. Bevæge sig. Bevæge sig. Spørgsmål. Spørgsmål. Svag. Svag. Billig. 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 Gemme. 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 Kold. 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 I aften. I aften. I aften. I aften. Himmel. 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 Penge. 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 Synes. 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 Barn. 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 Tur. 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 Siden. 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 Billig. Billig. Gemme. Gemme. Kold. Kold. I aften. I aften. Himmel. Himmel. Penge. Penge. Synes. Synes. Barn. Barn. Tur. Tur. Siden. Siden.
Bin. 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 Sit. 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 Sitte. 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 Skubbe. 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 Teleskop. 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 Ned. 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 Legetøj. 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 Jorden. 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 Blå. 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 Flyde. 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 Ben. Ben. Sæt. Sæt. Sætte. Sætte. Skubbe. Skubbe. Teleskop. Teleskop. Ned. Ned. Legetøj. Legetøj. Jorden. Jorden. Blå. Blå. Flyde. Flyde. Udenfor. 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 Romskib. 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 Mærkelig. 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 Blød. Blød. Blød.
blød, sky, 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 skade, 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 skade. Internetside, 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 internetside. Procent, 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 procent. Lys, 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 lys. Hvid, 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 hvid. Udenfor, udenfor. Romskib, romskib. Mærkelig, mærkelig. Blød, blød. Sky, sky. Skade, skade. Internetside, internetside. Procent, procent. Lys, lys. Hvid, hvid. Hoppe, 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 hoppe. Ein, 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 ein. Jord, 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 jord. Særlig, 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 særlig. Også, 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 også. Andet, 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 andet. Cirkel, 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 cirkel. Tegneserie, tegneserie,
Tegneserie. Tegneserie. Skjule. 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 Klippe. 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 Hoppe. Hoppe. Ein. Ein. Jord. Jord. Særlig. Særlig. Også. Også. Andet. Andet. Cirkel. Cirkel. Tegneserie. Tegneserie. Skjule. Skjule. Klippe. Klippe. Saks. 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 Søge. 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 Tikke. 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 Betyder. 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 Pas. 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 Ensom. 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 Feber. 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 Medicin. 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 Bestyrelse. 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 Løbende. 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 Saks. Saks. Søge. Søge. Tikke.
Tikke. Betyd. Betyd. Pas. Pas. Ensom. Ensom. Feber. Feber. Medicin. Medicin. Bestyrelse. Bestyrelse. Løbende. Løbende. Ski. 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 Digt. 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 Sjov. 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 Favorit. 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 Karakter. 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 Klipning. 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 Markør. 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 Maskot. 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 Opmuntre. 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 Begivenhed. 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 Ski. Ski. Digt. Digt. Sjov. Sjov. Favorit. Favorit. Karakter. Karakter. Klipning. Klipning. Markør. Markør. Maskot. Maskot. Opmuntre. Opmuntre. Begivenhed. Begivenhed.
Ryste. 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 Kone. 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 Henad. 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 Vigtig. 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 Uden. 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 Adlyd. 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 Rapport. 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 Sikkerhed. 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 Elektrisk. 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 Hjørne. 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 Ryste. Ryste. Kone. Kone. Henad. Henad. Vigtig. Vigtig. Uden. Uden. Adlyd. Adlyd. Rapport. Rapport. Sikkerhed. Sikkerhed. Elektrisk. Elektrisk. Hjørne. Hjørne. Se. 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 Faktum. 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 Søvnig. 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 Vej. Vej. Vej.
Vej. Trafik. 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 Chauffeur. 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 Køretøj. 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 Få. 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 Dråbe. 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 Røg. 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 Se. Se. Faktum. Faktum. Søvnig. Søvnig. Vej. Vej. Trafik. Trafik. Chauffør. Chauffør. Køretøj. Køretøj. Få. Få. Dråbe. Dråbe. Røg. Røg. Hel. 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 Fuld. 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 Ægte. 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 Tandlæge. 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 Tre. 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 Plakat. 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 Stuff. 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 Höher. Höher.
Høre. Høre. Rådgive. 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 Prøve. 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 Helt. Helt. Fuld. Fuld. Ægte. Ægte. Tandlæge. Tandlæge. Tre. Tre. Plakat. Plakat. Stof. Stof. Høre. Høre. Rådgive. Rådgive. Prøve. Prøve.